Na mal los! Er skytterne klar? Der er jeg klar om 12 sekunder fra nu. Vi sætter sikkerhedsblinker klar til kontrol. Yes. Ja. Yeah. Nej, jeg kommer til at sætte en tom magasin i. Så den sagde klik. Ja, den er god her. Og den er god på bilen, og den er god på vandet.